Hej venner, jeg der kender mig ved godt, at jeg har min kære dejlige mand Dimitris. Og ja, han har snart været i Danmark i en del år, men det med dansk, det går simpelthen ikke særlig godt. Han går selv ikke i skole eller råd til det nu, det kommer nok snart, og jeg har ærligt prøvet at hjælpe ham. Jeg har også pædagogisk haft hængt sådan skilt over, der står vindue, dør, skuffe, låge og sådan noget, og det har bare overhovedet ikke virket. Jeg har troet og følt lidt nogle gange, han ikke rigtig har givet, når jeg spurgte ham, hvad står der her, og han ikke rigtig har givet læse det eneste ord nogle gange. Og har han nu også heller ikke det, eller har han ikke kunne læse det? Jeg har også været på kommunen på et tidspunkt og tænkt, ja, han var nok nervøs, tænkte jeg egentlig. For jeg kunne ikke engang stave sit eget navn, og tænker, den begynder at blive problematisk. Og det, der går mere og mere op for mig, det er, at vi skal nok tilbage til noget helt, helt basic. Han skal simpelthen i en alder 46 lære et helt nyt alfabet. Så jeg tænker, det er det, vi gør. Vi hænger det russiske og det danske alfabet op. Så når først og fremmest bliver trykt i, hvad er et A, og hvad er et B, og hvad er et C på dansk, osv. Og, jeg kan så godt forstå, at han har det svært. Prøv at se, hvor langt jeg nåede. Altså, det starter jo meget fint. A, A. Og B, B, der kan man godt sige, det er lidt noget andet, men det ligner. Og lige pludselig, så er der noget tilbage. Der begynder lidt et B, men det er så et dansk V. Altså, og et D, det, ja, det viser sig godt til sådan ud. For det han, ja, det har jeg tatoveret på hans hånd, så jeg vidste allerede godt, at D'et var lidt anderledes. Men det her, det hele vejen gennem alfabetet, og det ser sådan ud. Så jeg kan godt forstå, at han har svært, men hvis vi lukker, jeg håber, jeg kan få noget at skrive de her bogstaver ned her og hænge dem op. Og så må vi håbe, at det giver på det. Så ja, yeah, man skal sgu lære sproget det land, man bor i. We know, we know. Og han ved det også godt. Det er jo pisse svært for ham. Han kan jo ikke finde rundt alene. Han kan ikke læse brev alene. Han kan ikke, det ikke ringe til lægen alene. Han kan jo sådan set ikke så meget alene. Så det er jo ikke fedt for ham heller. Det er ikke fordi folk kommer til Danmark og gider ikke at lære sproget. Fordi det er faktisk meget nemmere for mennesker, man kan sproget. Men ja, yeah. Yeah. Nu prøver vi med alfabetet. Lad os lige se, om jeg overhovedet kan selv skrive det ned og få hængt op. I kan se her, det ser sådan lidt sådan her ud. Ser det? Der kommer flere sjove ting at se her på. Jeg ved ikke, om I kan se det. Jeg kun lige startet med at se mærkeligt ud i det alfabet. Det er noget helt andet. Det er slet ikke A, B, C, D, E, F, G. Vi har, ja, A, B, V, G, D, E, J, Z, I, J, K. Og så kommer der noget, der ligner M, N, O, P, L, R, S, T. Det er sådan et helt andet alfabet. Sådan en anden rækkefølge også med lydene. Så jeg kan heller ikke bare lige skrive det danske alfabet ved siden af. Jeg skal ligesom følge med det russiske. Nu må vi se, om jeg klarer det.